Ja. Og være på tasset. Ja. Min søn Anton har en sjælden og alvorlig lungesygdom. Det gør, at vores liv er meget anderledes end andre familiers liv. Vi er på hospitalet ca. 70 gange om året til alt muligt forskelligt. Vi er hele tiden i alarmberedskab i forhold til, at han måske bliver forkølet og får en lungebetændelse og har svært ved at trække vejret. Når et barn har en svær lungesygdom, så bliver livet også meget svært for mor og far og for eventuelt søskende. Der er en stor fare for infektion overalt. Derfor er almindelige børneinstitutioner og skole ofte et lukket land for de lungesyge børn. Ligesom en tur i Tivoli, charterrejse, supermarked, selv en tur med bussen, simpelthen ikke er mulig for de børn. Vi er i den situation, og vi ved faktisk aldrig rigtigt, hvordan ugen kommer til at gå. Det er en udfordring, og stiller store krav også til vores store børn, som jo også skal leve i det her med, at de faktisk ikke ved, om de ting, de går og glæder sig til, de bliver til noget. Så det handler om rigtig meget om at holde fokus på de gode ting, der så er i livet alligevel. Det er vores opgave at støtte og forbedre hverdagen for lungebørnene og for deres familier. Og det gør vi så i Børnelungefonden, dels ved at støtte økonomisk til forskningen, dels ved at stå for en række aktiviteter for og med de ramte familier og igennem oplysningsarbejde. De danske børnelunger, de lider, og de bliver ofte overset både i hospitalsvæsenet og i forskningen. Vi har brug for forskning vedrørende både de hyppige lungesygdomme som astma, men også de mere sjældne sygdomme, som ofte er mere alvorlige. Vi har brug for både at få metoder til bedre at diagnostisere dem og opspore dem tidligt, så vi også kan behandle dem bedre og bruge den forskning, vi udvikler, til at udvikle bedre behandlingsmetoder. En af de aktiviteter, Børnelungefonden kører, er familiecamps, hvor der netop er skabt ideelle rammer for familierne og for børnene. Altså det at komme på familiecamp, det er bare rigtig, rigtig dejligt for hele familien. Det er sådan en lille slags ferie for os alle sammen. Og et tidspunkt, hvor vi kan være sammen på, og hvor de behov, som Anton han har, de ligesom kan passes ind i opholdet. Og især det der med at møde andre, som er i samme situation, er rigtig, rigtig dejligt. Det er rigtig sjovt at være med her på familiecampen, fordi at man får nye venner, og det er også ret sjovt at opleve, at der er en, der har, eller nogen, der har den samme hverdag som os. De har det på samme måde som ja. Man selv. Ja. En solskinsparaply, så i stedet. Okay, ja.